Hvad så, Mik? Hvad sker der? Jamen, det der sker nu, det er, at I lige får et lille indblik i skuespillerens værksted. Jeg skal jo spille kronprins Frederik, og, og så ligesom for at komme ind under huden på ham, for at få hans state of mind. Altså method acting, simpelthen. Så prøver jeg også, jeg prøver at blive et med ham, så, og han er jo sådan kendt for at være en, der kører lidt for stærkt og sådan noget, ja, ja, blevet snuppet på gange og sådan noget, så jeg er lige ude og skyde den af her i bilen. Okay. Ja. Du ser her, der er 50. Der kører lige lidt stærkere, end jeg må. Okay. Du er i gang med at skyde den af nu, eller hvad? Yes. Du kører 53. Ja, men det er også, man må kun køre 50, jo. Jo, men der er jo sådan en mark ind på sådan et kilometer der, så i vildt, så kører du altså 3 km. Det er jo bare inden for grænsen. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det, det er overhovedet ikke ulovligt, det der, eller badass, eller noget som helst. Du skal da højere op. Jamen, det er ikke så godt. Det har jeg ikke lyst til. Hvorfor? Skal du ikke mærke det? Særligt, du skal ind under huden og method og state of mind og... Jo. Så skal du da højere køre nu. Du skal mest op på 70, eller sådan. Så kører vi. Ja. Ja, hvordan føles det nu? Kan du mærke det? Jamen altså nu kan jeg sgu godt mærke det der, at man... Nu bliver det sgu da blitz til der. Ja, det gjorde. Var det ikke et blitz fra den kassevogn der? Jo. Var der hvide plader på? Var der kraftedende, mand? Der var blitz. Fandme, det var... Hvad kørte jeg? Jeg kørte hvad? 73? Ja, for helvede, mand. Der har nu har jeg fået et klip i kørekortet. Nå, har jeg fået et klip i kørekortet, mand! Fuck. Ja, fuck. Ja, fuck. Og jeg slap af, altså. Et klip. Ja, men jeg har sgu to i forvejen. Hvorfor tror du, jeg ikke ville køre stærkere, mand? Hvad har du... Så har du 3 klip nu? Ja, nu skal jeg op til en orienterende køreprøve, mand. Så skal jeg sidde sammen med en masse gamle konservative politikere, mand. Har du 3 klip i kørekortet nu? Ja. Så har du ikke noget kørekort, jo? Nej. Giver du så lige hold ind til siden? Hvorfor? Du har ikke noget kørekort. Jeg gider da sgu da ikke sidde og køre bilen med en mand, der ikke har kørekort, altså. Hold dog op. Det er sgu da rigtigt. Hold da ind til siden. Det er da totalt uforsvarligt, det her. Hold ind her. Ja. Du skal lige tage en sele på, Mik. Hvad? Du skal lige tage en sele på. Du er mit ansvar nu, altså.